dag, der er det i hvert fald den 3. december. Og jeg har fået sådan en her, som man lige skal åbne, ikke? Sådan en lille pakke, ikke? Jeg tænker bare lige, at jeg vil åbne den, ikke? Et kinderlof. Der står her frugt Weihnachten kinderlof. Og så er muligt pisse, det gider vi ikke fandme ikke at læse det lort. Nå, men i dag der skal vi lave et eksperiment. Jeg skal simpelthen se, hvor mange gange man kan tåle at hoppe ud fra et tag. Altså, jeg synes fandme, de bliver lidt kedelige, de her afsnit her, hvis de bare sidder her og laver. Men vi ses i hvert fald den 4. december, som er i morgen. Så der ses vi. Vi ses i byen.